Automobilteknik på Teknologisk Institut gennemfører årlig stikprøvekontrol af udført rustbeskyttelseskvalitet på ca. 85 rustbeskyttelsescentre, som er kundens og centrets kvalitetssikring. Den uanmeldte stikprøvekontrol af tilfældigt udvalgte biler fra dagsproduktionen gennemføres her på Dinitrol-centret. En af de udvalgte biler placeres på lift. Køretøjets data registreres, hvorefter stikprøvekontrol af konsulent Jan Helbo gennemføres efter et nøje fastlagt mønster. Bilens motorrum kontrolleres med endoskop. Hulrum i vanger, skærme og frontklap kontrolleres. Køretøjet hæves til passende højde, hvorefter inspektionen af dørenes indvendige behandlingskvalitet vurderes. Her ses blandt andet gennem dørens drænhuller i bunden. Tværvange foran køleren samt udsatte metaloverflader i køretøjets front vurderes. At inderskærme har været afmonteret, samt behandlingen er foretaget i såvel hulrum som på samtlige overflader bag inderskærmen i fjederbenstårnene, som alle har stor betydning for kvaliteten. Behandlingen af den største overflade, vognbunden, samt alle hulrum i udsatte vanger og traverser gennemgås en for en. Hulrumme i køretøjets bærearme, samt forbroen som helhed, er meget rustdisponible og samtidig har stor betydning for køresikkerheden. Efter inspektion af ca. 30 områder på køretøjet, indtastes resultatet i database, og kvalitetsniveauet bliver herefter gennemgået med centrets daglige leder. Kvalitetsvurderingen var her en fejlfri gennemgang, som giver centrets kunder kvalitet for pengene. Bilen køres igen ud i rækken, klar til at kunden senere på dagen kan afhente sin bil med en synlig kontrolrapport i køretøjet. Kunden er altid velkommen til at overvære kontrollen af bilen. Resultatet af inspektionen bliver gennemgået sammen med kunden, og kontrolrapport udleveres.